Hey, så står vi her ved Dybbøl Mølle. Projektet her, Dybbøl Mølle, er en af de her perler, som vi fik lov at være involveret i, hvor vi leverede alt hvidtekalken og sandkalken og det kalkvand, som er brugt på møllen her. Selve projektet igen var et meget tæt samarbejde mellem murfirmaet, der var den udførende part, og så igen Slot- og Kulturstyrelsen, som selvfølgelig altid er involveret i de her meget, meget spændende projekter. I det her tilfælde der var der lidt udfordringer, blandt andet fordi møllen står lidt udsat her, og derfor ønskede man en sandkalk med lidt mere tilslag i, altså med noget mere sand. Og da man så var i gang med projektet, så skete der så også det, at under selve hele projektforløbet, derefter man lige havde vittet hele møllen derop, jamen så var der nogle stilladsarbejdere, der knaldede noget stillads op, og det smittede simpelthen af på den her nye kalk, så man må simpelthen en gang til. Men resultatet står vi jo og kigger på i dag, og det er jo blevet utrolig flot.